Jeg ved faktisk ikke, hvor hun sidder om den tid, der er den tid, der jeg tror nogle gange... Jeg har nogle gange tænkt, om jeg holdt på mikrofonen i min egen. Men vi skal være bedre til at tage den her kamera. Ja. Nå. Fordi... Ny dag. Det er søndag. For os i dag. Ja. Nok ikke, når I ser det. Vi har ikke hørt noget fra trykmaskinen endnu. En lille update der. Nå ja, det er rigtigt. Fordi det skulle vi faktisk have gjort i fredags, men vi har ikke hørt noget. Nej. Jeg håber, de vender os bag mandag, så må vi altså prøve at ringe til dem. Ja, fordi vi har jo ikke engang hørt om vi får vores egen tilbage, eller om vi får en ny, eller hvad det sker. Nej. Men jeg har snakket med dem, og jeg var meget afhængig af trykmaskinen. Præcis. Og der sagde de jo faktisk, at det var max 24 timer, så de ville have den klart fredag. Ja. Så nu står vi søndag, og... Ej, prøv at tænke, hvis de holder vinterferie. Ej, ja. Det har vi slet ikke tænkt på. Nej, overhovedet ikke. Ja, det er vinterferie nu, ikke? Jo. Næste uge. Så burde vi jo faktisk ud og lave en familietamtam. Ja. Altså, dagplejen holder vinterferie fra på onsdag. Så vi burde lave sådan en eller anden familietur. I zoologisk have. Er det måske lidt koldt, eller ikke? Den blå planet. Den blå planet gad jo mega godt, men det var over i København. Eller... Jeg gad sygt godt i den blå planet. Ja. Vi kunne godt arrangere en Sjælland-tur. Den kunne sådan ordentligt. Det kunne da være mega lækkert. Måske er vi at finde i København. Det kunne da være meget lækkert lige. Bare lige sådan en... Men det skal næsten være starten. Og vi, ikke fik en vi fik jo ikke nogen afbudsrejse. Nej. Så. Ej, det havde jeg helt glemt. Ja. Det er lige at hælde salg. Det skulle have været sidste dag i dag, hvis vi skulle rejse i hvert fald. Ja. Nå, men vi er på vej til fødselsdag lige nu. Ja. Yeah. Over ved... hvem er det indsat, der er fødselsdag? Din jæse. Ja, ved... Nå, jeg ved hele tiden, ja. Ja. Ej, hun er faktisk fødselsdag, valentinsdag. Sådan romantisk. Ja. Lille pige. Og det er valentinsdag også der. Det er det på tirsdag. Så må vi jo se, om Brian har været inde på... Nej, det er reklame på min Instagram. Ja. ja. Hvad skal vi sige? Fødder, skal vi ikke tjene. Nå, du har lyst til at sige. Vi er på vej til fødselsdag. Yeah. Og... Sian, han sidder jeg har godt for i dag. Pakket ind homme. Men det er simpelthen... Det, han sidder bare og snakker. Jeg ja. Han er ikke godt pakket ind, og vi har barnevognen med, og det er fordi Sian, klokken er næsten 12, og Sian plejer at sove lort klokken 12. Så vi har pakket ham ind i hans barnevognstøj, og så har vi barnevognen klar, og så bliver han lagt direkte ud i barnevognen og sove med det samme, når vi kommer. Vi har heldigvis ikke så langt døren. Men det er simpelthen fordi, at jeg er lidt bange for, eller vi er lidt bange for, at hvis alle de lige skal nå at hilse på Sian først og sådan noget, så er det sådan noget... Ved han ikke sove? Nej, fordi så er han sådan, der er mennesker, jeg skal snakke med mennesker i stedet for. Og der er nogen, jeg ikke har set længe her, eller sådan noget. Jeg håber, vi skal have noget god frokost. Ja. Jeg synes faktisk, vi plejer at få god frokost, når vi er til fødselsdag. Jeg kan ikke huske, hvad jeg får. Sidst der fik vi sådan, der var noget frugt og sådan noget brød og sådan noget kage. Okay. Der sad vi udenfor. Ja. Til, og det er Albertens fødselsdag, tror jeg. Det var det næste, jeg hører. Ja. Ej, jeg er træt. Nå. Vi vender retur. Ja, på et eller andet tidspunkt. På et eller andet tidspunkt. Så filmer jeg bare lige så stille med. Det gør. Hvor er de smuttet? Vil de ikke med til at pakke op? Jeg tror, de er derinde. Skal I være med til at pakke gaver op? Kan jeg hjælpe til dig med? Det er godt nok en smart seng her. Det er faktisk, ja. Det er snart mest, hvad er det hedder, mor, der har... Hvad er det, er det ikke? Kom ind om det der. Nej. Hvad er det, I har købt til hende? Tak, Jose. En task. Ja, du har lige den, jeg ønskede. Ej, hende på natur at læse af, hva? Ej, hvor fedt. Har du fået den? Ja. Hvad skal du bruge den til? Idræt. Nå ja, selvfølgelig. Prøv at tage den over skuldrene, Elia. Hvor vi lige se sådan turn around. Klar til modeshow. Ja. Yeah. Og har det kloge med isen. Er det bare glasuren, der fejler? Ja. Hvad? Ja, og jeg tror egentlig, hvorfor. Måske det smager, der er været for varmt.
Filmer du, at vi failer den her der? Ja, selvfølgelig. Alle failer en gang imellem, Brian, ikke? Nej, ikke mig. Åh, oh, jo, også dig. Må jeg se den lige? Må jeg se den? Nej, må jeg. Det ligner rødkål. Kan du ikke gå dit vej? Det ligner rødkål. Jeg tror faktisk, jeg skal op efter noget nyt, Niels. Det ligner rødkål. Eller så rosiner. Rosiner mere. Ja, det ligner faktisk rosiner. Det ligner rosiner. Jeg tror, jeg kommer til skil siden. Altså, der er jo skil. Altså, det kan næsten kun være smag, der er for varm. Altså, jeg udfordrer jer til at tage det der på kagen. Ja, vi er da ikke færdige endnu. Jeg tror, Heidi, det der tror, der går galt. Har du blandet det her op i? Jamen, det stod, at man skulle. At man skulle hælde op i gryden. Jeg vil bare vælge nok at have taget den af inden. Okay, jeg finder lige en opskrift. Altså, den her video har taget en helt anden drejning. Ved du, hvad det ligner? Det ligner kaninlort. Ja, det er det. Ej, prøv lige at tørre. Jeg skal simpelthen lige stryge, fordi... Man plejer det, det må jo ikke være for varmt, jo. Jeg tror, jeg skal have lort. Du er så sjov. Den her kage her, den har taget en drej, den kommer til at hedde kaninlorten. Ej, du er bare for. Jeg ved, hvordan det smager. Men du må gerne smage. Må jeg det? Mm. Det smager fint nok. Ja, så egentlig skal vi jo bare have det til at... lige fedt ud, og det var det lige det, jeg skulle se. Tonja, eller Heidi, hvad hvis vi godt. Lige prøver at varme det igen? Altså, det smager det godt. Det tror ikke, du kan. Jamen, det smager fint nok. Det er jo bare fordi, det er jo sammen. Ja, det er. Hvis vi bare lige prøver at varme det. Det var da mystisk. Er det varmt, eller hvad? Jeg det tror, det har været for varmt, da hun har blandet det. Åh, jeg har måske faktisk her. Jeg synes, det er fint for det. Smager ja, godt. Til vores familie, kan jeg. Heidi, må jeg ikke bare lige prøve noget? Jo, prøv. Jeg prøver altså lige, fordi jeg synes, det ser fint ud. Måske bare lige skal varmes op, altså. Har I set det? Det smager godt, så det er synd. Man skal måske bare lige have en opkog. Det smager faktisk rigtig godt. Ja. Måske en skal have en opkog, Brian. Vi ser, om vi kan have en. Ja. Yes. Hvordan fungerer det her? Og det er den rigtige, eller hvad? Ja. Er den rimelig vild, den her, eller hvad? Er den rimelig vild? Altså, går det hurtigt? Hvis jeg skruer så højt op, ja. Er det induktion? Er det ikke det? Det ved jeg ikke. Ved du, hvad jeg synes er frygtelig? Ved du, hvad jeg aldrig kunne finde på? Nej. Stå og lave kage, mens der var kun, eller kunder, skulle jeg sige, mens der var gæster. Det var heller ikke meningen, men det er fordi, jeg har haft tre gange boller i ovnen, så jeg har ikke kunnet være. Fordi det var sådan noget, det, selvom stress jeg er bagehjert, så kunne jeg ikke finde på at gøre det. Stress af. Ja, det er et totalt stressmoment. Men især når det så fejler, og kommer til at ligne kaninen. Ja, lige præcis. Ja. Hvor var det? Jo, måske bare ikke så meget. Jeg tænker, at du bliver plump. Jo. Ej, hun tog bare til god is. Hun er træt af det i forvejen. Super. Jeg havde faktisk ikke givet op. Men prøv lige at se. Ja, det er hjemme, hvor det er på det. Flormelisbrin. Det har du lige her. Lad os gøre det. Så skal vi have noget stivelse. Er den tom? Er tom? Ja, der er ikke mere. Der har vi ikke bare noget, vi kan tage det op med. Der. Nå, der var noget. Ej, det ser ud til, det lykkes nu. Var det ikke det? Hvis nu er det bare lidt, eller bare fordi det ikke har været ved i. Ja. Ja, det skal da nok komme, Heidi. Du skulle bare have noget ved i. Og så måske ikke lige så tand på mig så meget. Det stod altså ikke. Måske du har fået for meget af noget andet. Så må du gerne skrue ned, for jeg kan lugte, det lugter frem. Så er nu de rigtig, rigtig stolte her, fordi de fik lavet en glasur. Ja, det er vigtigt, at han dokumenterer det. Ja. Er det faktisk fint ud? Altså, så slemt var det ikke, vel Heidi? Er det så, at lige præcis glasur, der kunne gå så galt? Det har jeg lige mindste ting, der kan gå galt. Hvor tænker du, at vi sætter lys i den? Det synes jeg, du skal bestemme. Jo, det tror jeg, du skal bestemme. Men faktisk... Ja, og så skal vi have skåret rugbrød og sådan noget, jo. Ja. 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 Ja.
Så skal jeg give mad. Her er du bare far. Nu henter jeg. Mam. Så siger han, gider ikke en frokost, så han spiser chokolade. Ja. Det er simpelthen mand. Du vil bare trykke på den her chokolade. Det har jeg lige gjort. Mam. Vi har haft fødselsdag, og det har hun jo på tirsdag. Og hører du her, hvordan vi ellers trumme vil? Og hører du her, hvordan vi trumme vil? Så er vi kommet hjem og har fået det lille vloggerkamera frem i stedet for telefonen. Så jeg håber, man kan se en forskel. Det burde man kunne kontra telefonen lige nu. Jeg er lige... Ja, det er der. Og jeg skal lige se, hvordan zoomer vi. Sådan der. Prøv lige at kigge, Skjern. Ej. Den zoomer lidt langsomt lige nu. Nå, jeg er lige gået i gang med aftensmaden, og dagens aftensmad, det står på... På hvad? På hvad? Hovedret? Nå, gryderet. Det er sådan noget gulas, jeg steger i en gryde, eller på en pande, og så laver jeg en flødesovs, eller ja, en sovs, det er jo ikke en flødesovs. Men en sovs, en brun sovs oven i det her, og så skal vi have kartoffelmos til. Og vi har altså valgt den nemme løsning i dag. Normalt så skræller jeg ind i kartoflerne selv og laver kartoffelmos, men vi har simpelthen ingen overskud for tiden, så vi har simpelthen valgt den her pulver kartoffelmos, og den er faktisk okay. Det kan godt gå an, så, og Lærke har ikke smagt den før, så nu prøver vi den lige. Ej, du skal også lige vise, vi fik kage med hjem. Vi har fået kage med hjem. Det var faktisk en rigtig hyggelig fødselsdag. Vi var meget trætte. Vi har fået kage med. Kanelkage, og jeg elsker den. Det dufter for sindssygt. Hold duft til den. Dufter sindssygt godt. Jeg ved, den smager også godt. Er sindssygt god. Ej, så bliver den dårlig. Gør den det? Sølvpapir henover, så der ikke kommer ild til, så er den bedst. Jo, det er luften, der gør den tør og sådan noget. Så når du lukker... Hvis du lukker den til... Hvad så, Sian? Hvad kravler du derinde for? Hvad? Hej. Hej, skat. Det der er lidt sødt. Hvad laver du? Nej. Det der er lidt sødt, det er, at Elvira jo har fødselsdag i valentinsdag. Ja. Så hver gang hun holder fødselsdag, så er det sådan et kærlighedstema. Ja, det er true. Hyggeligt. True. Med hjerter, og der var hjerteslik og alt muligt på bordet. Ja. Det er så sødt. Helt sikkert. Det er sådan et kærlighedstema. Er du glad for din bil, Sian? Er du glad for bilen? Yeah! Nå, men jeg tænker lige at give en update, når maden den er færdig, så kan I lige se, hvordan det ser ud. Jeg siger, at han har fået nye sko. Og det er faktisk noget samarbejde, Lærke hun har fået via sin Instagram. Mm-hmm. Så der må man lige gå ind og følge med derinde, hvis man næste mand, der kommer se, hvad der sker der. Ud for det. Men har du fået nye sko, skat, var? De passer, det er faktisk sjovt, det passer dit hans tøj i dag. Altså, lige nu har han jo bare et netbuks på, men ja. Hvor er du fin? De er lidt søde. Hvad? Hvor er du fin? Det er mærkeligt at have sko på, hva'? Det
Det er lidt mærkeligt. Kunne du se, at han bare stormede frem og bare løb rundt? Ja, fordi altså, de er meget skred, de er jo skredsikre. Ja, det er det. Sådan, han glider i hvert fald. Oi, oi, oi. Det er godt, at vi skal øve lidt med dem her. Wow. Hvad, skat? Det er lidt ligesom en sok, og så er der sådan en skridsikker noget derfor. Det kan være, at han er nemmere ved at gå med dem derpå. Jamen, det tænkte jeg nemlig også, da de skrev til mig, om de ville være med til noget samarbejde. Så tænkte jeg også, om det kunne være, at det kan hjælpe Sian. Ja, det tror jeg da helt sikkert. Var du dygtig? Så det kan godt være, det er mig, men det er egentlig Sians samarbejde. Ja, det er det. Det er derfor, vi skal have en Instagram til Sian. Ja, det er faktisk det. Så kunne han allerede begynde. Op, og så kan vi begynde med Sian. Så kunne han allerede begynde at være influencer. Jeg er bare ikke Sian for flere end mig. No. Det ville han have. Sian ville få mega mange følgere, hvis vi lavede en Instagram til ham, skat. Er de lidt mærkelige, han på? Åh, oh, din fod er væk. Har du gang i Cody? Jeg har bare med Sians sko på, så går Cody hen. Cody gik seriøst lige selv hen til sofaen og tog den der over hovedet. Og så går han rundt sådan her nu. Har du gang i hunden? Ej, det er så sjovt. Jeg står han, I sidder der, ikke? Og jeg står han ved at lave mad. Så kigger jeg, og så Cody han hopper op i sofaen, tager lige den der rundt om hovedet, og så går han. Okay, flot Cody. Jeg lægger den lige på plads for dig. Sådan. Mhm. Og dobbeltmosen. Nam nam. Det er også gerne. Skal du op? Vi ser, om du kan lide det, Sian. Det ser sådan ud. Når det er helt færdigt. Kan du lide det? Hvad? Hvis det er, så kan man gøre sådan her. Kan man tage det op til munden? Ja, det er godt. Ind i munden. Er det godt? Ikke rigtigt. Hvad? Det er ikke rigtigt. Det er ikke rigtigt. Kartoffelmos. Nej, det er ikke rigtig kartoffelmos. Men det er også nemt at lave. Jeg synes faktisk, det smager lidt ulækkert. Synes du? Ja. Det eneste, der gør det godt, det er din sovs. Nå, hvordan smager sovsen så? Den smager mega godt. Så det er derfor, jeg prøver at smage på et stykke, hvor det ikke er sovs på. Men... jeg synes ikke, det smager så godt. Nå. Men jeg spiser det, fordi din sovs er på, altid ikke spist det. Hov, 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 hov. Nej, Cody, du skal ikke slikke på skeen. Det er fucking klam. Ad. Det må du ikke. Sian kan godt lide det. Altså jeg tænkte også på, at man kunne godt have lavet ris til, som du snakkede om. Ja. Men det vil jeg nok hellere have. Ja, eller også en rigtig kartoffelmos. Men jeg putter bare mere sovs på. Jeg vil sige, jeg synes faktisk også, at den her kartoffelmos plejer at smage bedre, end den egentlig okay. Gør. Men om det er fordi, at jeg bare har dyppet den til med sovs, det ved jeg ikke. Nej. Nå, men... altså, jeg synes, men det er måske også fordi, jeg ved, hvad det er. Hvis du havde sat det ved siden af hinanden, så havde jeg måske ikke tænkt det. Nej, hvis der var sådan en blindsmagning, så er det måske heller ikke. Men det er måske fordi, jeg ved, hvad det er, det hvor jeg tænker, det er klart. Ja, jeg tror også, det er noget at sige, fordi du er meget ja, ikke så glad ved, for... Jeg ved, hvordan jeg er. Ja. Jeg har bare snakket ned hele tiden. Men så prøv lige at tage noget af sovsen og noget kød. Jeg har smagt det. Jamen, så er det smager kød. Mega godt. Fordi jeg synes faktisk også, den er blevet ret god. Mm. Altså, du er sindssygt til at lave sovs. Virkelig. Mm. Det smager virkelig godt. Det var godt. Altså, Sian kan godt lide det i hvert fald. Du kan ikke bruge den her. Nå, skal vi slutte vores... Ja. Slutte vores vlog af. Og så slutte mine fingre. Ja, tak. Nå, hvad hedder det? Tak for den her video. Velkommen. Bum. Ja. Kan vi vinke? Vinke, vinke. Hej, hej. Hej, hej til alle de fantastiske mennesker, som følger den her kanal. Ja.
tusind tak til jer, der også bliver medlemmer af kanalen. Ja. Jeg tror snart, vi skal sætte tak til dem. Ja, det kan godt være. De støtter jo lidt ekstra. Det gør de nemlig. Mm. Kan du sige farvel, Sian? Så ses vi i morgen, eller en af de andre dage. Ja, vi ses jo i morgen. Vi må jo være der. Ja, true. Kan I have det godt? Hej.